Sune, altså helt ærligt, hvad foregår der? Ja, det ved jeg ikke. Vi fejder det bare hjemme i dag. Og det er godt, sko! Det er ikke en, men det er sgu os alle sammen, så... Sune, jeg snakker lidt med Kirkeby om første halvleg. Med alle respekt for Sæby og deres dødbolde, som også er lidt småfarlige, I kørte dem over. Og I kan også være foran med mere. Ja, det kan vi. Vi har chancerne, og vi har virkelig overtaget. Vi kommer godt over kanterne og rigtig mange gode indlæg. Vi mangler bare, at vi lige får afslutningen, den sidste afslutning på den og togen på den derinde, når den kommer ind. Og hvordan ser du anden halvleg? Nu har jeg snakket med Kirkeby om, at I spiller mand i undertal og sådan noget, men Sæby begynder jo ganske fornuftigt, klogt jo, at pumpe bolden ned mod jer. Ja, de gør det i anden halvleg, vi gør i første halvleg. Man har vinden med sig i, og i første halvleg, vi har vinden mod os der. Og Sune, til allersidst, du får scoret i dag en dreng ude fra Spjald, ja. Der scorer debutmålet for Danmarksserien halv fremad. Ja. Så os lige gælde målet. Det ved jeg, der er rigtig mange, der gerne vil høre om, hvor hurtigt blev det. sidste hjørnspark og de her målmanden med frem. Og de laver bare en høj svæver ind i mængden, hvor jeg selv kommer op og får den bare snittet skrå bagud i feltet. Og der ved jeg nok selv, hvor den anden er henne, så det er bare én vej, og det er ud at få fat i den. Så det tager to taklinger, så er vi over midten, alene mod mål. Du takler først en modspiller, og så takler du også Simon Nielsen, eller hvordan er det? Han skulle ikke have lov. Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg skulle ikke have lyst, jeg skal selv hjemme se det. Men det er i hvert fald frit mål og frit løb mod mål. Nej, det er vanskeligt. Altså, folk de stod op og råbte og skreg, det var fedt, Sune. Tillykke med sejren. Tak for det.